Når man snakker dansk, og kvinder snakker dansk, når man også har strøm i varje mening. Ja, som till exempel, men jag pratar dansk, jag snackar dansk, och jag kommer prata med halva önskemål. Ja, det gik ikke. Det gik ikke. Nej, det gik ikke. Nej. Demi, du kan ikke overtale mig. Nej, det gik ikke. Jeg siger det, det gik ikke. Ja. Bøl og bøl. Ikke. Så skal det jo. Skal du mig? Hos mig? Mor? Nej. Mor? Det går ikke, Demi. Det går ikke, Demi. Det går ikke. Du kan ikke lade mig have. Det går. Og derfor, jeg handler om for godt derude. Se, det går ikke af mor. Ja, jeg er jo ikke lade mig have. Siger ikke? Åh, ja. Kom. Hvad? Ja, det gør jeg vil gift. I benet? Okay, jo. Gitte hår. Ja. Jeg er på skidt, brune, ja.